vi blev gift. Tillykke fra bekendelsen. Jeg er selv tillykke her. Tak. Og ja, vi er så ude at vide med orkesteret. Fantastisk. Ej, vi kan høre. Nå ja, vi er ude. Ja, ja. Ja, aber das wurde ja.
Nå. Skal I ind og hvad? Nå. Nå, nu kører de skuden, jernruen. Jeg har også. De heller sig kaster. Skal I stadigvæk kaste mere på dem? Det er det, de har lavet, eller? Okay. Jeg har også lidt i den. Rulle væk. Lone, kan du ikke lide det her? Ja. Skal vi åbne her da? Så. God dag. Skal I sætte dine nok? Jo, jo. Hvad vil du ellers? Du siger dårligt. Jeg tror, jeg fik ris i øret. Jeg fik den nær nakken. Jeg har det også til at sætte lige ned ved trussekanten. Ja, det er det ikke? Ja, den er en kort åben, hvis det er sommer. Hvis du får Lone lidt ind foran dig, Peter, så du ikke sådan ligesom står foran hende, altså armen rundt om måske, sådan der, ja.
Nej. Og ned under hånden. Sådan? Ja, og så bare, så kan jeg se, hvad der sker. Ja. Det er grejt, Louis. Ja. I står bare foran den, eller hvad det hedder. Ikke foran hånden, eller? Jo, men bare lige lidt fra den, tror jeg. Ja, det er måske meget godt der, så kan jeg lige se jer begge to, og så giver du en stræk med ordentlig tørt græs. Ah, bare lidt. Ja. Ja. Og du kigger på mig, Lone? Ja. Nå, jeg skal efter på mig. Ja. Så skal det faktisk være, at du skal stå lidt endnu længere væk, Lone. Ja. Så får man sådan en skyld. Ja, hvor er det? Der! Bare skal du høre, at du kalder på dig. Ja. Så du selv kan komme ud af det. Så skal Lone stå så også på hovedet eller et eller andet. Så er det sådan, at jeg er overrej igen. Min kone det der. Åh, oh, det er flot, skat. Eller hvad? Ja. For rigtig snart, den kan ikke... Det er meget godt, man ikke kan rende rundt lige her. Det er det. Vi har lidt længere med. Thank you.
Per, Lone og Peter. Først en rigtig hjertelig lykke med den store dag. Dagen den 13. i 8. 2011. Gennem det sidste år er planlagt i detaljer, især af dig, Lone. I dag oprandt dagen, og jeg har med sindsro fuldt dig andre kirkegud og givet dig til dine pligter. Lone, i dag har du sagt ja til ægteskabet. Og der findes ikke nogen opskrift, hvordan det skal leves. Men med min erfaring, og jeg har meget erfaring, er det alt sammen som den danske sommer. Nogle dage skinner solen, andre dage regner det. Måske med torden. Hvis lyden så slår ned, nu må du være klar med islukker. Men med andre ord, lad fornuften og ikke altid sindet råde. Og til dig, Peter. Tillykke med din Lone. Du er i dag givet et stort ansvar med ægteskabet. Luner. Men vi er helt trygge ved det. På den korte tid, vi har kendt dig, har du givet os en helt ny Lone med glad og fornøjelig og med liv i øjnene. Peter, du er kommet ind i familien med store træsko på, nummer 50. Du satte dem ikke på måtten, men du tog dem med helt ind i køkkenet og helt ind i stuerne. Du er, og det er vi glad for, det sætter vi en stor pris på. Du er en svigermors drøm. Altid med en hjælpelig hånd. Og når det gælder om at få fadet tømt. Jeg vil slutte endnu en gang og ønske jer tillykke og ønske jer alt godt i mange år fremover. Med disse ord vil jeg bede selskabet rejse sig og udbringe et leve for Lone og Peter. Lone og Peter, længe leve! Hurra! Hurra! Og vi er også rigtig glade for, Jesper og jeg, og sammen med en masse andre, at vi har kunne få lov til at være med til jeres folkearbejde. Og vi piger, vi havde det jo vældig skægt. Altså, det er sikkert, at drengene også har haft, men nu snakker jeg lidt for pigerne om. Vi havde det rigtig, rigtig hyggeligt. Og vi fik sat dig ud på nogle små opgaver. Du troede, du skulle i OBBC og lave noget boksning og sådan noget der, men det blev det så ikke til. Husk lov for det. Ja. Men vi har faktisk aftalt med musikeren, at han vil gerne spille det produkt, vi så fik ud af at holde pollarm sammen med dig i sidste weekend. Ja. Så værsgo, fyr den af. Så inden vi går videre, synes jeg lige, at vi kan få til at rense sig op. Tak. Det er jo, når du sætter dig op, ikke? Tak. Jeg har fået det her, så det er Lone Jesper, det er en krop, og den ligger sig
i sengen og lige til den trop. Den har buler, men det gør ikke noget, for det er nemlig en mening med alle de buler. Nogle af jer mødte hinanden på nettet, og man kan sige sig ved et fjerde par, de mødes på den måde. De talte rigtig mange timer den første dag, fredag den 7. november 2009. Vi startede om eftermiddagen, så holdt vi vist en løsning spise fra på tidspunktet, så talte vi på Skype fra 11:30 om aftenen til 04:54. Kunne du aldrig nå at køre nummer? Ja. Jeg skal nok have været fortælle det hele, men jeg har lige en lille udfag. Og der er ikke nogen, der nogen til at hjælpe mig. Du læser det med Ella. Det er så lige udfag, ja. Det skal jeg. Det fik jeg nu godt, hvad jeg vil. Hvad ved du så? Tag en sød kæreste, der har tid, er fri fra sin eks kærlig. Hun skal elske at blive lokalet. Se film, blandt andet. Jamen det er jo mig, du lige har beskrevet det her. Det ligger jo ret meget sådan. Det føles da ret godt, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det er i hvert fald meget nemt at lige til at skrive med dig, og det hjælper dig. Det jeg lidt mener er, at det virker meget som om, at du har det at lede efter. Men det er nok lidt irriterende, at du allerede, at du ved det allerede. Er det lidt dumt? Griner? Nej, det lyder ikke dumt. Men nej, kære. Hvorfor irriterer det dig? Så har du jo alle kortene på hånden. Nej, slet ikke. Du har sikkert mange gode kort på hånden endnu. Sådan cirka fortsatte tjente så mange timer endnu, og så mødtes vi dagen efter hos mig, og om søndagen var jeg i Aalborg, og mere eller mindre så har jeg valgt det lige til. Kære Lone, du er stank genial, og hvis du ændrer på personen, bliver far med en bedre menneske i dag. Men hvis du ændrer på personen, bliver det solgt til en søndagsynsk kandidat.
I kan jo synge en selv, jo. Det har vi hørt. Skal du ikke sende det over? Og det er positivt. Ja, det kan vi godt se. Det kan vi godt se. Smukke kone. Skal du vente om, så vi kan se min smukke mand? Han er her. Hvorfor nok? Det var mig, der sang, ikke? Jo, jo. Jeg tror, der kun I har en mand. Det kan man nok have vi. Nu er dags. Vores fantastiske æresport. Månen. Og her vores flotte seng. Asti, slik og blade overalt. Fantastiske gaver, ting og sager. Slik alle mulige underlige steder. Rester i kage. Henrik.